plejehjemsfamilien er typisk en familie, hvor det enkelte individ klarer sig selv lidt, men der er stadig en smule familiefællesskab. Familiemedlemmerne er ofte sådan tilfældigvis havnet under det samme tag, men foretager sig tit en masse forskellige ting, og er egentlig ikke så sociale indbyrdes. Det sker for eksempel ved, at man måske ikke lige som familie gider at samles om at skulle spise mad på det samme tidspunkt rundt om bordet. I det, at det vil begrænse det enkelte individs, frihed, at man ligesom er afhængig af at skulle vente på, at andre også lige har lyst til at spise. Strike!